Det vi har her, det er for vores kompaktserie. D1, D2, som går fra 13 heste og op til 75. Og det der er fordelen med den her serie her, det er blandt andet en stor generator, som lader 115 ampere. Hvorimod førhen man lå på typisk max 75. Det er en stor fordel blandt andet i sejlbåde, hvor man ikke bruger motoren hele tiden. Så hvis man skal lade batterierne op, så går det lidt hurtigt. Og så har vi digitaliseringen af den. Du har en MDI-boks her, så du har mulighed for at sende dine digitale signaler fra motoren over i en plotter eller Volvo egen skærm, så du får digital visning. Det er sådan en af de der kort. Vi kan godt lige prøve at starte, så vi kan høre. Så det vi ser her, det er så de digitale signaler, som kommer fra MDI-boksen, så kan det jo sendt over i vores skærm, eller en kortplotter, eller hvad som helst, og nu har der kørt ende med 2000. Okay. Og hvad er prisen? Hvad ligger den? Vi starter ved 46.000, og så går op til 108.000.